Så synes jeg, I skal hilse på mig. Så på 3, så siger I, hej Claus! 1, 2, 3! Hej Claus! Tak skal jeg. Så rigtig godt imod. Holdet fra Køjlerskolen. Så kan man stille. Magi, metaforformidling. Læg mærke til balancen. Håndbevægelserne. Og det var der ikke. Lad os ikke stå en krig, mine damer og herrer. Lad os ikke stå en krig.